en af de mest ikoniske serier på kanalen er tilbage. Velkommen til Draft to Glory, episode 1, FC 24 Edition. Og i år, der bliver det, jeg ved ikke om det bliver endnu vildere, som man jo siger, fint tv-program, men det bliver mere nørdet, og det burde blive bedre, fordi draft i FC 24 er langt bedre end FIFA 23. Men hvorfor bliver den mere nørdet, uden at vi skal gå for vildt meget detaljer, bruge vildt lang tid på det? 1. Subscribe lige, hvis I ikke har gjort det. Det er sådan helt gratis. Vi jagter 100.000. Let's go. Smid et like, hvis I hype for Draft to Glory tilbage. Og 3. Stats. Det er det ord, vi har fokus på. For det i år, sammen med min editor Niller, så kommer vi til at track spillere igennem hele serien. Så jeg tænker, vi plejer at køre det omkring 40 episoder, og så kommer vi til, altså simpelthen til at have stats på alle spillere, vi har. For der er nogle spillere, man bare har ofte, især sådan en som Hullet, gik rigtig meget igen sidste år. Lad os sige det, Mbappe for eksempel, det bedste kort i spillet. Så kommer vi til at track stats på ham, og selvfølgelig også hans forskellige versioner, og så kommer vi til at opdatere løbende igennem serien. Men selvfølgelig, det vigtigste med serien, der er tjene coins, og der har vi lige nu 29.780 coins. Jeg er ret dårlig til FC24, så jeg tænker, jeg turde simpelthen ikke starte på 15.000. Hvis det nu skulle gå galt at tabe første runde, jeg er ikke kommet videre for anden runde endnu i de 5 draft, jeg har spillet, så det er ikke så godt. Men udover at vi kommer til at track spillere stats, så kommer vi også til at lave stats på de draft, jeg spiller. Og inden vi ligger dybt med det, så kan vi se, well, det er det samme. Vi ved godt, hvad draft er. Det har ikke ændret sig siden FIFA 16. Det har vi Rolfsene så desværre heller ikke. Men det er de her ting, vi har sådan at gå ud fra. Målscoret i alt, indkasseret bedste hold, hvor mange vi har vundet, historik og så videre. Og det er også nærmest de stats, vi kommer til at have. Vi smider så dog blandt andet rage crits oveni, så vi har en counter på det. Men ja, ellers så er det faktisk bare de individuelle stats, som man ikke rigtig kan track i draft. Det kommer vi rent faktisk til. Så det er en lille detalje, der skiller sig ud fra alle de andre år. Så det kan godt være, at draft ikke ændrer sig, men vi ændrer på Draft to Glory. Og med det, lad os komme i gang. Sidste år, der var kemisystemet helt nyt, så jeg tror, jeg brugte 20 minutter på at bygge draften. Det burde ikke blive sådan i år, især fordi det har faktisk det gjort det endnu nemmere at bygge draft, fordi at kemi, det er bare, det spiller. Position modifiers, det er fjernet, så alle, de kan spille deres secondary position, hvis du bare smider dem derhen. Desværre vælger de at sige, det der med gode formationer i første episode, det skal du ikke have. Tak for det. Bevares, jeg lærte 3-5-2 rimelig godt at kende, men tør jeg råd mod 3-5-2 allerede? Jeg kan ikke forsvare i år, så det er måske lidt et sats. Angreb, det synes jeg kan nogenlunde, men det kræver nok også en, i hvert fald en rimelig god spiller og hurtig. Jeg skal have pace op foran, og dem får du aldrig rigtig i draft, så det første valg med formationen i år, den jeg kender bedst er bare 3-5-2, og så får jeg så også en offensiv. Hvis vi får nogle backs, kan det være, at smide en af dem på en venstre midt. For eksempel en Theo Hernandez eller Hakimi, fordi de kan stadig angribe, men så kan de mindst også komme lidt tilbage. Så vi går all out. Vi kører 3-5-2 til at starte med, og med det første anfører i år. Det kunne ikke være andre. Det skulle selvfølgelig være Lionel Messi. Vi ved selvfølgelig, hvordan det fungerer. Vi tager Messi, smider ham ind, og så sender forward. Så får han ikke kæmpe, for vi har ikke en sender forward. Jo, fordi i år, der kan vi se, at han kan spille angriber og kæmpe, så han får kemi, når vi smider ham derind. Noget, man også skal holde rigtig meget øje med, udover 70 udholdenhed og ikke så meget pace, har Messi jo imponerende nok kun et. Er det fordi, du kun kan have et? Det har jeg faktisk ikke rigtig tænkt over. Men et playstyle plus, spillestil plus, så fint oversat. Og det er boldkontrol, hvor der står, han når en endnu højere hastighed ved udførelse af kontrolleret spurt og udfører meget mere præcise brede vendinger under dribleture, som selvfølgelig beskriver Messi meget godt. Men når du først har det der spillestil plus, og ikke blot de her hvide her, bare normal spillestil, så skulle det vist være broken. Det skulle være next level godt. Vi skal selvfølgelig have Messi. Sorry Enzo. Sorry kvinderne, som vi også skal til at udvælge for første gang. Vi tager Messi. Får han kemi? Nej. For det handler ikke engang til nogen. Men prøv at se, de ender ham til cam, og det er så fedt. Hvorfor de ikke gjorde det sidste år, det aner jeg ikke, fordi prøv at se, hvor nemt det er. Men vi skal have en angriber. Jeg siger ikke nej til Mbappe, selvom det ikke er i samme klub, men den mulighed fik vi ikke. Og Wooney har jo fysikken. Det kan jeg sådan set godt lide. 89, så ved, så kan han lige spille den af, og så får vi forhåbentlig noget Premier League med siden af. Let's go for it. Har vi noget? Jamen ved du hvad, for nostalgien, så bliver vi nødt til det. Messi og Ronaldo, jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har haft dem i samme draft, og så får jeg dem begge to i første episode. Ja, okay, jeg ved godt, der er Lewandowski, og det er helt sikkert det mest fornuftige valg. Vi går med Ronaldo, og han har den her spillestil plus med udfyr, kraftskud, endnu hurtigere og med mere markant fart. Så du kan kun have en, for hvis Messi og Ronaldo kun har en, så kan du kun have en. Okay, det er fedt. Der er ikke nogen kemi, og det kommer der sikkert heller ikke. Det kan være, vi smider dem på bænken, og så kan de komme ind derfra. Men Messi og Ronaldo første draft, det er selvfølgelig synd at kigge på, at de stadig ikke, hvad de har været tid. Nej, det er rigtigt, det er ikke samme klub. Men derfor så kan man godt tage dem alligevel. Det er fedt at have. Vi kan tage på skets til Messi, men jeg vil have Rice. Nu skal vi også have lidt gode spillere derinde. Declan, han fylder. Har vi en anden, der fylder? Kamavinga. Skal vi virkelig satse på, at vi kan hive noget Saudi-kemi hjem? Fordi Casey har et godt kort, men Kamavinga, det franske. Nu synes jeg altid, man plejer at få et par stykker af, om det er mænd eller om det er kvinder, whatever. Jeg kan ikke satse på Saudi. Ronaldo, han må starte på bænken. Det er fint nok. Er Rodrigo stadig høj med? Det ved jeg ikke, man er. Vi får ham ikke. Vi får Sarabia, så det er lidt mere prim. Så vil jeg hellere have Rice. Rice skal lidt op i kæm, så vi tager
12 i marts. Og så centerbacksene, må der godt komme noget Militao, Rüdiger, et eller andet. Endnu mere non-rare. Nathan Aki, det er ikke godt kort. Partortes, han er sådan set også ret decent. Rice allerede fuldt kæmpt, det var godt nok nemt. Hvorfor er det, han er det? Og englænder, og så nok prem. Virkelig? Okay, der er ikke nogen for Arsenal, så det er... Ja, det giver sikkert mening. Jeg tror, jeg går med Partortes, og det er fordi en lille detalje under hans position. Jeg kan se, at han har skyggekæmp-style, som jo gør ham hurtig og bedre til forsvar, hvor han har Hunter af en eller anden grund. Så vi går med Partortes, han er nok ikke venstrebenet. Åh, han er faktisk venstrebenet. Åh, det var egentlig en af grundene til at overveje, okay? Det var fordi, han er venstrebenet, så kan spille venstre centerback. Nå, Partortes har da decent kort, så. Okay, we move mere prem eller Real Madrid. Er det virkelig Courtois? Det var det franske, jeg tror, han lavede med Camavinga, så ja, det er det nok. Så får vi bare kæmpe på vores Premier League-spillere, og så må vi jo indskifte Ronaldo med tiden. Dias, han er ikke vildt hurtig, og han er sådan ret god. Og igen, nu ser jeg godt nok på skygge på John Stones. Jeg tror, Stones han er god i sig selv. Men vi kan selvfølgelig tage Dias, og så bare køre Ronaldo en kæmpe. Det er jo også en mulighed, for han har jo vanvittigt gode defensive stats. Ja, ved du hvad, det tror jeg. En anker, den er også fin på ham. Vi går med Ruben Dias, og så kan vi rent faktisk starte Ronaldo. Så er det så Messi, der nok lige skal smut på bænken. Men nu får nok en 10's keeper, gør vi ikke. Mange Portugal. Og så skal have lidt mere, for det giver mening med Patricio, men jeg tænker bare, vi tager ham. Vi kan ikke rigtig bruge nogen af de andre. Jeg er allerede fint tilfreds, det må jeg helt ærligt indrømme. Jeg vil nok gerne lige se, om vi kan få Awunyi ud. Det er sådan lidt det. Okay, Nick Pope, lunt. På 26 kæmpe allerede. Altså, de draft, jeg har bygget indtil videre, der er det her en af de bedre. Og det er sådan en spiller, jeg tænker på. Frimpongen, han er jo ikke højere kendt, men han er fin og nok offensiv, tror jeg. Så jeg kan bruge ham derude på højre kanten og være tilfreds med ham både offensivt og defensivt. Det prøver vi. Vi snupper en Frimpongen, så er vi faktisk nogenlunde tilfreds, så det marcher ud. Man kunne egentlig gøre præcis det samme med Spinazzola. På den anden side igen. Det er lige før, han er bedre offensivt end Fornals. Han er jo hurtigere. Det tror jeg faktisk, hvad vi gør. Okay. Så ligner det lidt en femmands, men det er en tremands. Det er okay. Ah, okay. Nu gør I det heller ikke nemt. Eller en tænd maksimum, så er der også lidt savlig, så mangler vi faktisk kun en mere, hvis det nu var. Han er også faktisk, der er skiller. Åh, de teaser. Ja, yeah, ved du hvad, vi går med ham. Vi går med ham. Okay, come on, vi fortsætter. Mateo Kovacic, hvad har vi derinde lige nu? Vi har Camavinga. Ja, det ligner lidt en Premier League draft. Men mindre vi kan smide ham på cam. Kan vi det? Nej, kan vi ikke. Nå, så får vi der plus 2 her. Mangler vi sådan til bare en offensiv midt. Og så kan Messi rent for kickoff, og så er vi godt tilfreds. Trossard, kan han spille cam? Nej, man kan spille... det er jo lige meget. Talisca. Ja. Yeah. Ved du hvad, så får vi Ronaldo op på 2 kæmpe. Det gør vi. Så ryger Messi ind i stedet for ham. Bum bum. Talisca ud. Messi ind for kickoff. Ronaldo har 2 kæmpe. Mangler 3 for Portugal, før han får mere. Ja, det sker. Hvad med Saudi? Hvor mange mangler vi der? En mere for Saudi. Spændende. Om vi kan hive noget der. Jeg havde ikke forventet, at der skulle være potentiale for fuld kæmpe Ronaldo, men fair nok. Ja, vi snupper ingen varsen. Vi mangler noget dansk. 4 spillere tilbage. La Caga. Ja, der var last term. Ikke fordi vi kommer til at bruge ham. 2 spillere tilbage. Er der noget vi rigtig mangler udover sådan kæmpe Messi? Ja, nu sidder også lidt og tænker. Jeg tror Maximang kunne godt ryge ind på... Jeg ved ikke, om jeg vil have ham i angrebet, men altså i stedet for Awunyi. For Messi skal ind i stedet for Talisca, og Talisca skal ikke blive inde. Så ja, Richarlison, vi kan starte ham. Det giver plus 1 nemlig lige til Talisca, der får 2 kæmpe. Det gør ikke nogen forskel, for han ryger nok ud. Solid skæg, jeg tager ham. Åh, der var en til. Så må han gerne være god. Sure Felix. Nej. Hvad har hun i skills? Goddammit. Han kan spille CM, ham her. Og så er der fuld kæmpe Ronaldo. Jeg kommer ikke til at bruge Sure Felix. Jeg tror, han er okay. Men jeg vil gerne lige teste, hvad der sker her. Det er minus 3. Men så igen, jeg har ikke tænkt mig at bruge Kovacic, så det er måske ikke lige ideelt at gøre det. Det er CDM. Jeg troede, det var CM's. Men han kan jo spille venstre midt, så det havde jeg slet ikke overvejet. Bare gør sådan der, og så lige Fornals ud, Kovacic ind. Det giver rent faktisk mening kæmpemæssigt. Det havde jeg slet ikke tænkt over. Han er selvfølgelig også fra Brasil, så det linker jo smukt. Jeg fik Ronaldo på fuld kæmpe. Okay, der er ikke nogen af dem, der gør noget. Ved du hvad, vi tager Guldglen. Og første draft i år, jeg skulle måske have gemt, men det er jo så det gode. Så siger FIFA, okay, du har fået en 115, fordi jeg fik 83 i rating og 15 kæmpe. Men hvad nu, hvis mine reserver er ret gode, som måske kunne få os op på 84? Det tror jeg faktisk ikke, de kan. Men så havde vi jo bare smidt det ind i vores lille dokument og holdt styr på det der. Men det gjorde ikke en forskel, så det er lige meget. Spinazzola, Frimpong, bum, I skal derud og chill. Jeg er lidt irriteret over, at jeg faktisk skal bruge Courtois, men det er nok også lidt selvforskyldt. Så skal vi Messi ind på cam. Så Ronaldo sammen med... Altså, der er vel ikke en verden, hvor jeg skal bruge Lukaku, vel? Jeg ved bare ikke, om han kunne være beast. Hvad med Memphis? Altså, han er 5, han er høj lav. Det er vel ikke Talisca, det er slet ikke Richarlison. Selvom Richarlison nok er bedre end Talisca, fordi han er 5 i weak foot, men... Nej, det er skidt. Nope. Den er faktisk svær, fordi han har jo ikke det, der ligner slutprodukt. Han har 72 i afslutning, så det er sådan, ham vi har ind sidst i kampen, hvis vi mangler noget offensivt. Vinga, Camavinga i stedet for Kovacic. 69 i hurtighed. Ja, ved du hvad? Det Camavinga rører nok ind der, tror jeg. Han må kunne et eller andet. Han er så også venstrebenet, så jeg kan lige hurtigt lige bytte rundt sådan der. Jamen okay, det vi faktisk... Jeg tror faktisk, vi giver Talisca chancen så. Bare lige til at starte med. Fordi han har trods alt fået en jæger. Og hans stats er sådan okay boostet. Han er god nok til at drible. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at Lukaku er god. Altså det vil overraske mig. Prøv at adrette, at balance er så dårligt. 72 acceleration. Jeg ved godt, han er høj og stærk,
men det kan ikke... Nope. Jeg er faktisk virkelig positivt overrasket. Det er en god draft. Jeg ved ikke, hvor god Ronaldo er. Han må trods alt kunne et eller andet, så lad os komme ind, og lad os spille vores første kamp. Og jeg ved ikke, om det, hvor heldigt det er, men overvej lige, at begge mine trøjer, det er LA Galaxy. Og de er ret fede samtidig. Men lad os se Clubby Tubby. Første kamp på udebane. Spændende. Fabianski, der vinder vi. Forsvaret, der vinder vi. Midtbanen, der vinder vi. Angrebet. Hvis han tager Taliskoden anden ind, så vinder han nok Neymar. Saka, det er ikke dumt. Den får han. Den kameravinkel skal jeg ikke nærme mig. Hold da op. Ronaldo. Han har selvfølgelig kun 77 pace, så det går ikke lige så stærkt, som det plejer. Sikke en bold. Der. Jeg ved ikke, om du er, men du kan aflevere til Taliska. Jeg har problemer med at vinde kampe i år. Man forstår jo godt, hvorfor. Men når man så får sådan en chance, så skal den altså også ind. Ikke lad Saka løbe ind. Oh, han har sat Messi ind. Ja, okay, så har han nok en lidt bedre offensiv end mig. For jeg ved ikke, om Ronaldo rent faktisk er god. Jeg tror bare, han er sjov. Her finder vi Kovacic. Ronaldo ligger ekstremt langt tilbage. Hvorfor? Bro, tror han er Kane? Altså, glem det. Du skal ind. Du skal finde Messi. Og så skal Messi blive læst ved at gå til højre. Hvordan vidste han nogensinde, at jeg vil gå til højre? Det gav ikke nogen mening. Og så er det bare stedet, så lige skal... Der er du ikke hurtigt nok. Ronaldo. Ja, super. Det der, det er sket alt for mange gange i år. Tilbage. Talisca. Frimpong. Nej, det var til Messi. Det var til Messi. Det var til Messi. Der. Lionel. Det var en utrolig ringe afslutning. Vi presser det mindste på. Cristiano. Ronaldo. Der højre benet, og så er der mål. Har jeg gjort et eller andet? Hvorfor ryger de så langt forbi? Ronaldo. Der stod noget med det der med kraftskud, så det vil jeg næsten gerne prøve. Så det prøver vi lige der. Okay. Jeg har aldrig været god til det, men fair nok, hvis det virker. Åh, ikke få Saka ind 1v1, og slet ikke få ham til baglinjen. Okay, den der må ikke aldrig blive farlig. Det må den ikke. Jeg har ikke lyst til at sende Ronaldo dybt, hvilket er trist, for det har altid været godt, men ikke længere. Nå, Messi, skal vi prøve noget R1 dribling ud til Ronaldo? Der. Ja, afleveringen har aldrig været hans stærke side. Nu er den der forhåbentlig. Har jeg gjort et eller andet med mine afslutninger? Hvorfor sidder de i midten, eller ja, ude til munden, altså? Messi, vi prøver den. Kunne du så ikke... Jo, giv mig straffe, præcis. Det var faktisk det eneste, jeg kunne få ud af den situation. Det var lidt dumt af ham, men vi tager det. Så bliver Ronaldo. Kom så, Cristiano. Vi gør det. Bum. Det er simpelthen løgn. Spinazzola. Messi. Og så bliver der fløjtet. Jeg var jo ikke for en offside. Ej, det er sygt. Hvordan er jeg ikke foran? Ja, men jeg ramte den målet for en gang skyld. Flot. Kammervinga, kom så Messi. Lad os prøve den igen. Lad os prøve at finde. Det her er et dribling frem. Messi. Der er den. Der var den ikke. Alt andet end afslutningen. Igen, kan man så næsten til fristes at sige. Der, Dias. Jeg havde trykket kryds. Fint. Nej, hvad? Og så får vi heldigvis returbolden. Okay. Åh, Neymar herude er farlig, så fordi jeg er tvunget til at have to mand på ham. Messi, det gør jeg. Det gør han ikke, mand. Jeg skal få mere ud af de her situationer. Prøv at se, hvor meget plads jeg egentlig har. Der, videre. Der, sådan der. Ronaldo. Talisca. Jeg går klar over, at jeg sikkert peger lige på. Men altså, jeg ved ikke, hvordan man kan blive så ringe til at afslutte på så kort tid. Messi. Oh my god, hvis jeg ikke vinder den her kamp, ikke også? Det er jo helt sindssygt. Jeg bryder mig ikke om det her, Messi. Nej. Læst. Og prøv at se, hvor meget plads der er. Og det skal udnyttes. Og det gør vi, fordi vi har Ronaldo, der finder... vi tager et frispark. Jeg kan ikke finde noget frispark, så det er faktisk lidt ligegyldigt. Han tager en pause. Det gør jeg også så, fordi vi skal have et eller andet. Altså, Talisca må ryge. Og så Depay. Jeg kan jo godt prøve. Og så må vi bare bede til, at der sker et eller andet mirakel. Bum. Ja, se, der er sgu et mirakel til. Messi. Den lå da fint til højre, gjorde den ikke det? Hvordan kan jeg have så mange af de her chancer og bare ikke udnytte dem? Det er faktisk virkelig imponerende. Memphis. Indtil Cristiano Ronaldo. Hvorfor skipper den? Må jeg ikke engang... Det er 85. minut, og så må jeg ikke engang få lov at fejre det. Det er sindssygt. Jeg har seriøst forsvaret så godt, så jeg vil mene, at jeg har fortjent at vinde den her. En hårdt kæmpet 1-0, hvor vi ser pladsen med Ronaldo derover, og så er den der. Og så gør han det. Cristiano med to basser helt til sidst. Han er der altid, når det gælder. Lige helt til sidst. Hvis der er en mand i verden, som du har kunnet stole på, så er det Cristiano Ronaldo. Kan vi nå en tredje? Det store spørgsmål. Det kan vi ikke, og det er lige meget. Vi tager en 200 sejr. Vi vinder heldigvis første kamp, fordi det frygtede for, at vi ikke skulle i lange perioder, fordi jeg afslutter. Jamen, jeg kunne lige så godt have sat Lukaku ind. Det var den standard, jeg satte. Det var ikke godt. Lad os bare sige det sådan. Jeg forsvarer faktisk vanvittigt godt. Nok mest, fordi min modstander spiller utrolig langsomt. 18 skud. En expected på 6 mål. Men jeg skyder midt på, eller stolpe, eller forbi.
hele tiden. Det skal lige forbedres til anden runde. Okay, så nu har vi heldigvis hjemmebane fordel. Det kan være, det derfor, vi var så nervøs foran målet. Han har Kurt Zuma, han har rent faktisk en baller. Han har Mbappe, han har Diaby, han har Rashford. Og selv Darwin har jeg det ikke godt med. Okay, det var lidt en svær opgave, end det vi mødte før. Kan få sukkerbold Talisca. Første gang ind på midten. Åh, nej. Ramsdale kommer i vejen. Og Richarlison. Hvad skulle jeg da også forvente af dig? Hvem har vi her? Det er ham, der er Igor, er det ikke det? Og så Talisca ind. Ronaldo! Okay, nu er han da også blevet varm. Hold da helt op, mand. Så er Ronaldo ankommet. Let's go. Nej, det er simpelthen løgn. Det mener I ikke? Hvad? Direkte på kickoff? Og lad mig gætte, jeg flyver direkte på serverne igen. Nej. Det mener I ikke? Det er simpelthen ikke det, den her serie jeg har brugt. Ah, okay, super. God reklame, I know. Ja, selvfølgelig. Jeg flyver direkte på serverne. Det er ikke fordi, de fejler noget. Når du afbrød min seneste online-kamp, gjorde jeg virkelig også det. Hvor er det dumt, mand. Hvor er det torskedumt. Ja, indløs præmie. 1-1 historik. Jeg får Messi og Ronaldo, og jeg spiller rent faktisk godt. Jeg scorer ikke på mine chancer, men jeg står vanvittigt defensivt. Jeg skaber så mange chancer. Jeg har det først og fremmest sjovt. Og så får jeg bare en flad lige i hovedet. Sikke en start på sagen. Hold da op. Ja, super. Så er vi ligesom i gang. Det har jeg svært ved at tage seriøst. Det har jeg godt nok. Jeg får legit bare scoret mit mål. Så kommer pausen, hvor jeg lige kan lave nogle udskiftninger. Kick off. Bum. Smitter serverne. Jamen, så lad mig da indløse. Ja, tab 3-0. Det giver mening. Det kan jeg godt se. Det er godt, vi har vores ark til at i det mindste regne ud, hvad vi rent faktisk har gjort. Hvor mange mål Ronaldo han har lavet osv. Det bliver sjovt at følge med i. Jeg tænker ikke, det er godt, vi startede på 30.000 coin, fordi startede vi på 15, så var det serien nærmest allerede slut jo. Ej, det er jo... Hvorfor? Åh, oh, ja. Nå, vi får lidt packs. Lad os se, om vi kan få noget good luck, noget god karma, eller hvad man siger. Jeg ved ikke, 15.000 hjem, vel? Det er vel der, vi er. Noget, vi skal håbe på. En masse spillere, det kan være, nogle af dem går for noget. Hvad får vi ellers? En 5k og en 7,5. Så det er jo egentlig packs for, hvad der svarer til sikkert cirka 15.000. Alex Morgan. Jeg tvivler. Det er som en Charlie. Okay, en skarp skytte. Kan de gå for lidt? De giver trods alt gode ting ud. Kontrakter og sådan noget, det gider jeg ikke prøve på at sælge, fordi det sælger bare aldrig. Spillerbehandling. Kunne der være lidt? Ja, ved du hvad, det tager vi, trods alt, det tager vi. Alle coins tæller, især hvis vi skal op på 15.000 igen. Vi skal bare generere så mange coins som muligt. Nu hvor EA, de prøver at snyde os, så lad os se, om vi hiver noget i 7,5. Højre bak. Ja, okay, så Sevilla. Er han ikke rare i det mindste? Jo, der er han da trods alt, 82. Ja. Kan vi se, om vi kan hive noget skygge eller jæger her i? Det kunne være lækkert. En anker, det er heller ikke dumt. Er det ikke i hvert fald 1.000 coins? Vi er over 1.000, ved du hvad? We take those. En anker. Bum, afsted med den. På listspillerkontrakten. Den er trods alt rare, så det kan være. Så må vi se, hvad status er til episode nummer 2. Det her, det var nemlig episode 1 af Draft Glory FC 24. Og det er synd, at jeg brugte så lang tid på at sige, at draft det er fedt. Alt det der med position modifier, det er fjernet. Vi får en god, sjov draft. Det hele, det kørte også lidt for godt. Det ved jeg godt. Alene det, jeg vandt første kamp. Det var næsten et mirakel, når man tænker på de chancer, at jeg ikke vandt større. Men jeg vandt trods alt, gik videre, og så varede det så kun et kvarter. Mål indkasseret i alt 0. Imponerende, at jeg så tabte en kamp. Okay, tak for det. Ja, der er ikke så meget at sige end tusind tak, fordi I har set med. Vi satser på, at det her det bliver en ting, der sker ret tit. Det er lidt sjovt, det plejer aldrig. Jeg får aldrig DC. Jeg kan ikke huske, om det var sidste år eller forrige år. Det var også første eller anden episode, der fik jeg også DC. Jeg kan ikke huske, om det var første eller anden kamp. Det var vildt tidligt, og det var meget random, for jeg får aldrig DC's. Og ja, det var også Draft to Glory. Samme account, så lidt underligt. Lidt sås, men sådan er det. Så ja, hvis I trods alt kunne lide den her episode, ser frem til endnu mere Draft to Glory. Jeg synes, det er fedt, vi også tilføjer lidt ekstra stats, som bevares lige nu. Der er lidt ligegyldigt, men med tiden, der bliver det sjovt at kigge tilbage på. Så smid et stort like, subscribe hvis I er nye, og ses vi igen næste gang.